City 2 er rigtig godt på vej til en kæmpe forandring. Der er mange udfordringer i at forvandle et center fra 1975 til en moderne shoppingdestination. Ved et tæt samarbejde mellem alle de involverede parter kan vi nu se frem til at nå i mål oktober 2014 med åbningen af Copenhagen Designer Outlets. Allerede nu har City 2 forandret sig meget. Udearealerne står nu færdige med nye parkeringspladser, nye ramplager, ny beplantning, og der er nu igen åben for kørsel i begge retninger rundt om City 2. Inde i centret er der også sket en del. Her kan nævnes åbningen af nye koncepter såsom Lidl, Fitness.dk, Nike Factory Store, Pilgrim, Gina Tricot og Deichmann. Men vi kan også være stolte af de eksisterende butikker, der har renoveret, udvidet og flyttet deres butik til nye flotte lokaler. Her kan nævnes H&M, Imerco, Laura, Føtex, Foot Locker, Deres, Sparks, Sportsmaster, Fona, Tøjeksperten, Synoptik, Paragrafen, Hæle- og Nøglebaren, Spidersport, Bonells, Alstrøm og Glitter. Der er faktisk sket en hel del i City 2, og der kommer til at ske endnu mere det kommende år, så glæd dig!